alle sammen, i dag har jeg fundet en ny video til jer, og jeg sidder også et nyt sted i dag. Jeg prøver bare sådan lidt forskelligt for at se, fordi lige nu sidder jeg ved vinduet, hvis I ikke kan se det. Og det er bare fordi jeg tænker sådan, lyset er godt her, så jeg prøver lidt forskelligt, og I må gerne skrive, hvad I bedst kan lide. Og min bedst kan lide de forrige videoer, jeg lavede, hvor jeg sidder sådan dernede. Men i dag har jeg filmet en virkelig efterspurgt video, og jeg var allerede regnet ud, fordi jeg læste titlen, ikke? I kan godt læse, det går jeg ud fra. Det er nok derfor, jeg klikkede på den her video. Men jeg har filmet roomtour i dag. Yay! Jeg ved ikke, jeg hader sådan at filme roomtour, for jeg synes bare altid, de bliver uinteressante. Men det har været en virkelig efterspurgt video, så nu gjorde jeg det. Jeg håber virkelig meget, at I kan lide den her video. Hvis I kan, så husk at give den et thumbs up, og lad os egentlig bare komme i gang. Her er min dør. Den er virkelig interessant. Eller ikke. Og jeg tænker egentlig bare, at vi går den her vej. Jeg ved ikke, jeg ved ikke hvorfor. Vi går den her vej. Og her der har jeg alle mine sko. Black and white, kan man vist godt sige. Elsker bare farver. Yes. Jeg har en skraldespand, aka min BFF her. Og så har jeg mit skrivebord, hvor jeg har været så fucking fancy og sætte en fake pejs op. Fordi jeg tænkte, det er super hyggeligt, men egentlig så er det bare lidt fucking mærkeligt og pyromanagtigt. Så. Og jeg har bare lige liggende min cheerleader-billede her. Jeg har nok set, at jeg har postet det her på Instagram. Men kan I så se, hvad der står her, hva'? Hvad fuck er det? Hvad fuck er det for nyt? Og til jer, der ikke ved det, så hedder jeg Andersen med et E og ikke et lorte-O. Okay. Så har jeg min Beats på, fordi at, music is life, right? Jeg har bare en boks stående fra Asos, fordi jeg bestilte nogle sko derfra. Så har jeg min tab-sko stående her, som jeg bruger i musicalen, så i skolemusicalen. Ja, så er der en kommode her, og lad os gå bare lidt nærmere. Jeg har et lys stående fra Bath & Body Works, og en billedramme, som min søster har sendt til mig fra Danmark. Er den ikke sød? Er vi ikke søde? Cutie. Hvis vi så går videre herover, der er min seng. Min skønne seng. Det er mit yndlingssted i hele værelset. Det her, jeg bruger 99% af min tid. Og udenfor, der er det deprimerende vintervejr her i Kansas. Der er ikke noget sne, så det er ret kedeligt, men det er fint nok. Vi overlever nok. Herover har jeg mit natbord. Og der har jeg en kæmpe stor natlampe stående, og så har jeg sådan det her skilt, som min værtsfamilie havde sådan taget med i lufthavnen, da de skulle hente mig. Så det synes jeg bare er lidt sødt og nuttet og sådan. Herover der har jeg en masse billeder hængende. Og nu tænder min værtsbord så for høj musik, så det håber jeg ikke, I kan høre. Nå. Der hænger en masse billeder, jeg har taget med hjem fra Danmark af, og så herover der hænger der en masse postkort, som folk har sendt hjem fra Danmark. Og der er også sådan min kalender for cheerleading kalender og musical kalender. Jeg er blevet rigtig god til dansk efter de her mange måneder i USA, ikke? Så har jeg min balletsko hængende her. Og så er der egentlig bare ikke, det er sådan kommode sminkebords ting. Herpå der har jeg mine scrunchies, den bruger jeg sådan ofte. Og så har jeg mine cremer generelt og parfume. Og i den her, der har jeg alt min makeup, og det er faktisk, jeg synes ikke selv, jeg har så meget makeup. Jeg ved ikke. Der er nok nogen, der vil sige, at jeg har meget makeup. Jeg synes ikke, det er meget. Jeg har ikke taget så meget med til USA bevidst. Og her der har jeg et lys og nogle flere hudplejeprodukter og en makeup børster. Og det er faktisk fucking dumt. Jeg har stillet det ved siden af det her lys, ikke også? Og så prøver jeg at se, hvad fuck. Så lige pludselig også. Så kommer den her åbenbart i nærheden af varme. Og jeg ved ikke, om I kan se det. Men så brænder den fucking nogle af hårene ned, ikke? Den fungerer stadigvæk, men det var bare sådan lidt. Nå, okay. Fedt, Emilie. Dygtig. Okay. Lad os bare lige gå tilbage igen, ikke? Herover der har jeg sådan, jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder. Men der hænger jeg tasker, og I kan se hatte og halsterklæder og overtøj generelt, fordi jeg fryser. Ej, der er jeg jo. Ej. Her har jeg så mit tøjskab. Det her, jeg sidder og filmer normalt, det ved jeg ikke, om I kan se.
Men det har jeg siddet og filmet normalt. Og jeg har taget en lyskæde med, selv fra Danmark. Fordi jeg elsker lyskæder mega meget. Næsten lige så højt, som jeg elsker duftlys, men yeah. Herover der har jeg sådan en anden kommode ting. Og altså alle de her ting heroppe, og sådan, der er rigtig mange ting på det her værelse, som ikke er mit, fordi det er deres datter, som er flyttet hjemmefra nu, som har boet på den her værelse, så der er stadig mange af hendes ting herinde. Men lad os bare lige gå ned på knæ. Først og fremmest så har jeg et billede her. Og det er mig og nogle af mine efterskoleveninder, hvor at, jeg ved ikke, man kan ikke se det, men prøv at se min veninde, hun er fucking fugl her, ikke? Så. Great. Så har jeg mine smykker. Endnu et duftelys fra Bath & Body Works. Og mine bøger, for jeg er sådan begyndt at læse lidt, så det er sådan lidt sygt mærkeligt, men ja. Og så er vi egentlig tilbage til døren, og det var sådan egentlig mit værelse her. I kan nok se det meget, meget anderledes i forhold til mit eget værelse derhjemme, fordi som I nok kan se her, det her er mit eget sengetøj. Jeg elsker alt hvidt, så. Men det er jo fint nok. Det er fint. Så er der ikke så meget andet at sige end tusind tak fordi I så med. Jeg håber virkelig meget at I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så gå ned og give den et thumbs up og efterlade en kommentar. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Husk at følge mig på alle de sociale medier. De vil alle sammen være skrevet ned i beskrivelsesboksen. Jeg har fået en Twitter. Og jeg synes alle sammen, I skal begynde at følge den, fordi jeg er så uinteressant, at det er værd at følge med i. Eller noget i den stil, ikke? Jeg håber, I har det skide godt derude, og så ses vi snart igen. Hej hej!